sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en pizza challenge. Fanden, det er sgu da min video, det her. Hvad laver du? Nå. Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en pizza challenge. Sammen med min ven her, Victor. Ja. Lad os se, om jeg Jeg starter. starter bare. Hvis jeg får sæt op, så græder jeg. Nej, men Hvad er nummer 6? er du sikker på det? Ja. Nummer 6, hvad er det? Det er Det ligner chokolade. det vist, det her. Føj. Ej, jeg får chokolade. Lækkert. Ja. Den vil jeg have haft. Ups. Føj. Den vil jeg ikke have haft. Kom. Okay. Jeg har ikke lyst til at have jer på min pizza. Nej, det er jeg. Damn. Hvorfor? Hurry up. Ja, mand. Du kan bare trække ind i Jens. Ja, okay, det gør jeg lige. Sig nu bare ikke lige en der. 8. 8. Yes! Nej! Ja! Fuck. I got vingummi bamser. Så, er det her ikke nok chokolade? Jo. Jeg kan sgu da ikke åbne det her. Jeg gør chokolade i morgen. Make it rain. Oh yeah. Jeg trækker i munden. Ja. Så, hvad får jeg? Nummer 1! Pepperoni! Yes! Så vi kan det meget pepperoni, som vi laver her. Ja. Okay, vi lægger lige dem til side, vi har. Kom lige med chokoladen. Og tallene. Hvad er det her? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Lidt her. Det tager. Kig, det er meget. Nej. Gik væk, de glemmer her. Kom nu, chili. Yes! Han fik chili. Hvor er det lækkert. Hvor er det dej. Hvor er det. Yes! Mig. Jeg tager den grønne. Eller jeg tager den røde. Det går du godt. Jeg skal lige finde en kniv. Lige om Så åbner jeg lige her imens, og jeg får... Jeg får nummer 10, jeg får rejer! Tag lige en gaffel. Hvad har du fået egentlig? Jeg fik rejer! Chokolade. Chokolade og rejer er nok ikke lige den bedste kombination. Men jeg gider op til en gaffel med til rejer her. Og fuck åbner man, så fucking rejer her. Så er lige en kniv med. Stykke chili der. Åh, det er der. Stykke chili der. Sådan der. Finder lige en gaffel. Tyk mate. Jeg har 3 stykker chili. 3. Trøj. Og jeg vil sætte mig på den her. Danke jo. Nu rejer på, det er helt sikkert. Du har bare fået en god pizza indtil videre, uden til chokoladen. Nej, det er perfekt kombination. Pepperoni, chokolade og rejer. Du kan bare lige trække ind i mellemtiden. Selvom jeg kan godt spise det her, jeg kan godt æde det. Jeg håber du får sendt, fordi jeg vil ikke have det. Så, er den nok rør? Nej, så er lige lidt mere. Så trækker jeg lige imens. Jeg kan godt lide rør. Så. Og der er næsten kun en god ting tilbage. Og jeg kan ikke få den åbent. Yes, man. 2. 2. Yes! Nej, du fik kylling! Fuck! Yes! God kombination. Kylling. Så den her. Please. Hvis jeg får 9, så får jeg. 5, Var det 5? tror jeg. 5? Ja. Det er 5! Jeg får ananas. Og det her, det redder bare min dag. Jeg har fået kylling. Jeg lover mig. Jeg ved mig. Jeg har simpelthen ikke
motorik nok til at åbne den her. Jeg har ingen negle. Ups. Så. Jeg skal have ananas. Jeg skal have ananas. Ananas der. Ja. Jeg er bare den største Hawaii-pizza. Du propper det ikke på din pizza, så slår jeg dig ihjel. Så har vi noget drikke. Vi har noget drikke til maden. Han har bare åbnet sit. Det sagde han ikke godt. Nå, kan du lige få en nære? Nej. Nå. Kan der få en Er det min? Nej, det er dig. Det er mig. Kom så. Kig væk, dit lille svin. Nå ja, undskyld. Sig nu bare, det er min. Yes. Fuck! Du fik 4. Du fik... Yes! Det er bare du. Okay. Yeah! Nej! Fuck! Det ødelagde min pizza, det der. Det ødelagde min pizza. Yeah. Fuck, det ødelagde min pizza, det Der er der. kun gode ting tilbage nu. Der er kun én ting tilbage til mig. Jeg hader fucking. Jeg har bare fået Jeg flår bare låget op. Jeg er bare glad. Jeg vil have noget bacon. Og så den sidste, det er til mig selvfølgelig. Jeg får bacon. Ups. 3 bacon. Så er der bacon. Ej, hvor er det ulækkert. Jeg har virkelig ikke lyst til det her. Du skal have meget på. Hej. Du skal ikke have så lidt på. Nej. Du er sådan lidt ud over det hele. Slap af, mand. Jeg skal have mere end mit på nu. Jeg skal bare kunne smage det sendte her. Vingummibamser. Det passer også bare vildt godt med kød. Ellers har jeg en Hold til for det. helvede. Det her, det er nok. Det æder med mig i orden. Spiser siger du du kraftedeme med det også. Du skal... Jeg stinker nu. Jeg skal ikke have det. Nå. It's my delicious pizza. Hvem din Så må pizza? jeg gerne få nogle bacon på til. Oh, nej, du må sgu da ikke. Er du dum, eller hvad? Ja. Derfor tager jeg en masse flere rejer. En masse flere rejer. Det var fandme godt sproget dansk. Jeg har rejer ud over det hele. Det lyder lidt underligt. Men hvorfor skulle jeg lige trække sende? Hvorfor? Fordi det er din bedste dag. Jeg har siddet hele dagen og sagt, at jeg ikke vil have bacon. Jeg sad bare, jeg kiggede på det stykke papir der. Og der var sådan en runding på. Og så jeg bare, den tog det lige pludselig, og så bare tænkte jeg bare, yes. Så den der, du åbnede den, så var der bare lige sådan en lille cirkel der. Kan du lige samle alt papiret og så tage det ud? Jeg skal lige vise det min pizza. Oh my god. Her har vi min delicious. Ja. Baggrunden. Jeg er ikke stolt af den. Jeg æder med min Jeg stolt har af virkelig ikke lyst til at spise den. vingummibamser. Jeg kan det. Fanden en rod med. Derfor ikke skal jeg jo med videoer sammen. Jeg kommer bare til at æde det hele. Husk, hvis man ikke æder det, så skal man have en chili. Du skulle da ikke så spise det. Vi skal jo gemme det til senere. Oh my, det er løg. Nu er det sgu da bare terninger ud over det hele. Æd. Lægger den lige ned i Jeg vandet. regner med, at vi laver en lille challenge her, mens vores pizza den er ved at blive bagt. Nej, det er sgu da, det er ikke en pizza, det er faktisk kylling. Det her er pizza. Og, Jeg har ikke lyst til at æde det her. og vi har glemt én ting. Taberen skal spise en af de her chilier. Det skal nok mig, når jeg får fucking sende. Det er very hot, dog. Ja, og så har vi købt en masse Capri-Sonne, men fanden! Hvad? Nu sidder du fandme med det igen. Nå, hvad var det, vi skulle lave? Simpelthen challenge. Vi kan lave second challenge det der, jeg har aldrig. Jamen, vi skal lige have en ordentlig nu.
Vi vil godt have den ovnen, mens Vi skal ligesom vente i en time eller sådan noget. ja, så kan vi jo godt lige have det i ovnen imens. Kom for din mor til at hjælpe os med det i ovnen. I 2 sekunder. Og mor! Ja. Adrobot. Ej, jeg skal nu høre det her. Yes. I'm back. Sådan. Vi skal sgu da bare have pizzaen ind. Mhm. Du, dit lille svin. Æder bare. Vi skal lave en madvideo mere sammen, så jeg bare kan være her og æde. Okay, vi skal også lave en smoothie selv på et tidspunkt. Føj. Så skal der Red Bull og alt muligt. Jeg håber virkelig, at jeg vinder mig selv. Vi har lige smagt på chili, der var knap så stærk, og hvor det var død. I må også meget gerne subscribe. Jeg har kun Og like 14. videoen. Jeg har kun 14. Nu laver jeg like a pro video. Okay. Har jeg hovedet klar til griser? Så er vi sgu da bare pizzaen ind på. Helt for min øverst. Ej, han var så klam. Står og æder. Vingummibarn. Oh my god, man. What the fuck? Hvad sker der lige med min pizza? Fuck, den sidder skæv. Om sådan der. Oh my god. Jeg aner ikke, hvordan man skal sætte de pizzaer herinde. Stop. Hallo. Hvad laver vi, mand? Vi kan ikke finde ud af det her. Nå, så Victor han er altså sådan noget. Nå. Hvad er der? Ingenting. Nå, du kigger på grisen. Nej. Det er grisen Bodil. Hvad, jeg har aldrig, eller 17. Og jeg har aldrig. Skal du tage den her vores energidrik? Ja. Hør den her dejlige lyd. Jeg har sådan en Monster Apple her. Ja. Jeg har det bedste. Jeg har Rockstar. Okay. Ja. Hvem starter med at sige, jeg har det? Det var du. Det kan du. Men jeg kan ikke finde ud af det. Jeg har aldrig... Det er som 2 piger på en dag. Jeg skal drikke, når man har. Du er lige ved at løbe der, hva'? Ja. Der. Cringe. Jeg har aldrig jeg har lidt skidt i bukserne. Jeg har udstået op og sovet. Det har jeg ikke. Så har jeg Jeg er faldet i søvn op ad en væg. Så har jeg en her. Ja. Jeg har aldrig sovet med åbne øjne. Det gjorde jeg, da jeg var lille. Jeg har aldrig slået i det lige midt i fjeset. Flere gange. Det har jeg faktisk aldrig gjort. Jeg har godt nok slået en, men... Du slog mig tidligere. Du gjorde også meget lige på mig tidligere. Ja, men det var sgu da ikke i face sådan. Som I kan se, så er han jo lidt en retard, men... Ja. Jeg har aldrig drukket... Jeg har aldrig drukket 5 flasker energidrik på en dag. Nej. Jeg drak 8 nytårsaften. Jeg har drukket 4. Så har jeg ikke drukket 4. Okay, din tur. Jeg havde købt et pornoblad.
Ej, hvor er du klar. Okay, jeg har en her. Nej, det laver jeg. Jeg har aldrig set porno. Jeg har aldrig Han går ind. hoppet ud gennem et lukket vindue. Hvad? Hoppet igennem en rod. Damn. Nej. Har du ikke det? Nej, Det jeg vil gjorde bare jeg hjemme på et tidspunkt, hvor jeg bare hoppede igennem roden. Jeg vil bare have noget drik, men okay, jeg har aldrig købt 10, hvad hedder det nu, 10 bakker, eller hvad det hedder, 10 bakker Capri-Sonne. Ja, det har vi i dag, så. Du har ikke købt det, nu for mig har det. Ja, men vi var sammen om det. Sammen om det. Det var vi skulle da. Jeg har virkelig ikke lyst til at spise min pizza. Ej, jeg skal lige ud. Hvorfor Det er noget mærkeligt. Så kan jeg tage en chili imens. Okay. Et lille stykke chili. Spiser du? En chili? Seriøst? Hvad for en? Er det stærk? Usch. Ja. Ej, jeg spidte på mig selv. Jeg skal lige bruge noget papir. Du lige tage papiret op. Mhm. Så er du en lille snuskegår. Au! Er det ondt? Din chokolade. Pas på. Ad, det er så ulækkert ud. Ad. Det ligner lort. Fuck, min ser lækker ud. Ej. Mit sæt Nej, min vingummibamse er smeltet. Fuck, det ser lækkert ud, mand. Mit sæt, det ligner... Lort. Det ligner sådan noget kiks. Hold F, min ser lækker ud. Lort. Min ligner sgu da ikke lort. Nej, min ligner lort. Du kan ikke finde ud af noget. Nej. Okay, se her. What? Havde vi hørt, kan det på tallerkenen? Jo, det gør vi. Nej. Jo! Vi skal have stykke. Vi skal have stykke på tallerkenen. Har du ikke? Denne... Fuck. Jo, vi har en pizzaskal. Det har vi herovre. Vi har også en pizzaklipper i det. Fuck er det? Ved du, hvad en pizzaklipper er? Nej, jeg tror ikke, jeg har lyst til at vide det. Nu kan jeg finde noget. Vi kan finde en pizzaskal. Der har vi den. Pizzaklipper. Så er vi fasadet. Pizzaklipper. Okay. Jeg tror, din smager smager almindelig pizza. Hvad? Jeg tror bare, din smager almindelig pizza, hvor du har så meget det godt til. Au! Hvad æder du nu? Det er bare lidt dumt. Jeg tror, jeg lige vil aftale, at jeg skal have det gode. Ja. Der var kyllingeflip. Det går ikke godt. Kæft, det ligner lort. Det der vin, der er smeltet. Det dufter mega godt. Fuck dig. Mm. Det lugter helt ekstremt lort. Værsgo. Jeg har ikke lyst til at spise det.
sulten. Nu vil jeg tænke over det. Ej, hvad? Og så Mit sælge. nu tager jeg en salat. Og Jeg ved, hvor du bliver. jeg tager bare lidt. Au for. Så fandme lærer det. Ej, det er løgn. Hvad? Og jeg tager bare det her stykke. Okay, Åh, for helvede. de drenge og piger. Så er det Nu tid. er vi kommet til det øjeblik i mit liv, hvor jeg har lyst til at sige farvel. Ja. Jeg vil gerne, Sig tak for et godt liv. jeg vil gerne sige til min far, det er dig, der har gjort mig til den, jeg er. Og ja, mine har jeg ikke set. Fuck Danmark. Ivo på højre. Jeg har også en god en. Vi smager altså bare på pizzaen. Der er ikke så meget strøm på kameraet. Men skytter! Au! Bare tag et stykke, mand. Så vi kan få smagt på det her lortepizza, mand. Jeg har ikke lyst til det, Tobi. Er det sender på? Yes. Okay, er du klar? Vent, jeg skal have noget bestik. Jeg skal fandme ikke det der. Jeg skal fandme ikke se det. Helvede, jeg har ikke lyst til det her. Hvordan har du fået mig med til det her? Seriøst. Ej, jeg har lyst til at pille semmel herfra. Okay. Kom så. Ed. Smager den bare med en pizza? Seriøst. Nej. Gør den ikke? Smager den godt? Mhm. Og jeg har også smaget et stykke af din pizza. Bare lidt af den. Jeg vil selv have den. Jeg er hundesulten. Vinkel med bamser. Kæft, det smager godt. Hvorfor smager ulækkert? Det smager sgu da fucking godt. Jeg har ikke lyst til det her, det er så vildt. Ja. Jeg tabte også fra seneste challenge. Hvor er det? 20. Nå ja. Jeg kan ikke spise det der. Yes, jeg vandt. Jeg kan heller ikke spise den fucking chili der. Det skal du. Så... Hvis du benægter, så skal du spise 2. Du har ikke haft chili på din. Jeg lød din mig. Og så giv mig noget chili med. Æd det lort der. Fanden, du kan bare lide min pizza. Du skal æde den. Skal vi så lave en normal pizza bagefter? Nej, du får råbrødsmadder. Ej, det smager ulækkert. Nå, prøv at smage den. Jo, vi skal smage en pizza. Smag. Du kan bare tage en ud rejer her. Her, smag. Du skal smage det der. Nej, nu skal jeg til. Vær så god. Hold i øje. Du æder bare min ven. Hey! Hvad laver du? Okay. Kæft, hvor er det ulækkert. Holy fucking shit, man. Hvor er det klamt. Hvor er det fucking... Er det godt? Kan du godt forstå, hvad jeg mener? Kan du godt forstå, hvad jeg mener? Ja, Skal vi tage chili nu? så skulle der ikke være med. Vi skal have den her flaske, så jeg kan få sidde. Skal jeg have det og trykke det i 10 sekunder? Ej, det skal jeg ikke. Okay. Ej, det er ikke særlig meget. Ej. Nå. Der er ingen ice cube, Tobi. Her. Tobi, jeg vil have en ice cube. Tobi, vi tager en halv hver. Nej, jeg skal Jeg vil tage en halv for dig. I 2 sekunder. Vi gør lige sådan her. Jeg vil tage en halv for dig, din idiot. Mm-mm. Jo, jeg vil. Du tager en halv også. Han æder en halv af sådan en her.
Og det gør du også. Nej, jeg tager ikke en chili. halv af en halv. Jeg tabte ikke. Du tager en halv af en halv. Jeg tabte ikke. Du tager en halv af en halv. Jeg tabte stadigvæk. Kæft. Du var en pussy igen, du er. Hold din kæft. Siger ham, som ikke tykker en sidste chili. Her, tag den lort. Nej. Tag. Det er en halv af en halv. Jo. Kom. Skal vi have nogle flere ice cubes? Skal man lige vaske den inden? Der var der klar noget. Ja, den må man gerne have, den her. Okay, er I klar? 3, 2, Au! Det kan jeg ikke. Au! Fuck, det gjorde Lasse. Tobi! Au! Kom her til mig. Kom her til mig. Du skal bare æde det der, så får du det overstået. Kom her til mig. Okay, jeg kommer op. Nej, åbn den der. Åbn den, ellers så æder jeg den ikke. Åbn den åben. Det er skraldespanden. Åbn skraldespanden. Jeg skal fandme, du spytte den der ud igen. Den var fucking ice cubes klar. Husk, du skal æde de 3, 2, 10 sekunder. og 1. Kom! Han er bare en pussy. Okay. Det bliver også nok at købe meget. Vi vender kameraet igen mod min dejlige pizza. Ja, vi skal hjælpe mig så meget, Tobi. Det var synd. Men jeg dør. Jeg dør, Tobi. Tobi, jeg dør. Nice. Jeg synes, min tunge den brænder. Og du har en banan. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Og du har en banan. Ja. Bare fordi den er lidt gay. Åh. Det er bare for ulækkert. Ja. Den anden var ikke engang halvt så stærk som det her. Hvad er det med mig? Nej. Hvordan har du den med at tabe igen? Jeg føler mig ikke god. Drenge og piger. Det var så alt, hvad